Duften af benzin hænger tykt i luften, og nogen sætter faktisk pris på denne larm. Hvert år, når bakken åbnes, samles tusindvis af motorcyklister her på Nørrebro. En af dem er Steen Holmegaard. For ham er dagen helt speciel. Nu er foråret kommet. Det er ligesom at se alle de her grønne planter, der kommer. De springer ud. Nu kommer saften, nu kommer kraften. Nu skal vi altså bare i gang. Fællesskabsfølelsen hos motorcyklisterne er stor. Mange er kommet med venner eller andre klubmedlemmer, men får også en god snak med de andre entusiaster. Jeg synes, det er svært og sjovt at, hvad det hedder, at være sammen med mange andre motorcyklister. Ja, motorcykelfolk, de er jo flinke mennesker, så snakker med folk, der står omkring, og hvad man møder, og de motorcykel, man kigger på. Det er dog ikke kun fællesskab, der lukker. Det vigtigste er den glæde, det giver at køre på motorcyklerne. Frihed. Sus i håret. Altså, vind i ansigtet. Det er så fedt. Friskt. Meget anderledes end bare en almindelig cykel eller bil. Altså, det er jo en helt anden følelse, når man sidder og frit og kan mærke luften, når man kører, og man kan mærke accelerationsforskellen. Og der er rigtig mange ting, der spiller ind. Traditionen med at åbne bakken med en motorcykelkaravane startede i 1965. Sidste år var vejret dog ikke til den helt store karavane. Koldt. Koldt. Sidste år var det ja rigtig koldt, og vi var kun 50 cykler, omkring 50 cykler sidste år. Sidste år, der synes jeg ikke, hun skulle ikke ud. Nej, der var for meget salt og sne. Det gad vi ikke. Men i år er der igen fyldt op. TV2 News oplyser, at op mod 7.000 er klar til start. Kortesien starter på Nørrebrogade og kører af Strandvejen. Steen Holmegaard har set frem til turen længe, og den skal derfor fejres. Vi skal tilbage til Stævns, og så, ja, så kan det godt være, der ryger en enkelt øl ned. Men så kører vi heller ikke videre. Turen tager en time til halvanden og slutter på Dyrehavsbakkens P-plads. God tur.